Når du har set den? Ja, men det er nok ikke. Det er en der Ja. Jeg var jo i Sverige. Det er sådan en boble koster. Sammen med Ulla, som er spidser. Hun er ekspert der, og hun er... Og det er halvanden time. Ikke så? Du skal sælge det for en 1000. Nej, det skal nej, det er lidt over. Nå, undskyld, Bruce, men jeg kender ikke forskel på næse og brug. Altså, jeg har jo ikke talt det hjemme, det gør jeg ikke, ved du hvad, jeg har hørt det 100 gange, men nu er det ved at sidde der, jo. Så var det så det der. Og så flytter det ellers så reelt eksamen, kan I så? Ja, det ved jeg. Men der er også gået mange år siden. Kan du ikke tage Ja. Kredit og debit, det kan du da spørge om. Hvad hedder så forskellen på Netto og Brutto? Det kan side. Netto det er indkøb, og Brutto det er udsalg. Ja, det er jeg godt klar over. Jeg har hørt det. Så er der fortjeneste, og så er der Tara. Tara, det er også Brutto. Det er med i Brutto. Ja, rigtigt. Tara, nu. Sidder du godt, Kip? Ja, nej, du kan ikke komme over den der. Skal du op på stolen? Nej, vi skal lad den være. Det skal blive deroppe i julen over. Ja. Den du gør ikke. Jeg får en ikke. Jeg vil hellere med, der bliver plads til det. Ja. Så. Jeg vil da også med. Det Har du tændt for den? Nå, nå. kommer jeg med franskbrød her. Vent nu. Ej, lyd. Hvor lækker. Er der lyd på? Hvad med stykke brød? Det er næsten sådan om sommeren, ikke med solen. Er det noget, vi skal se derovre? Nej, ikke spor. Nå, jeg Du skal bare Og vi skal bare... Mor ikke med. Hvornår mig i tv om lidt. Ja, vel. Ja. Det er ikke ret mange af os, der kommer i tv. Det er Kirsten og svigermor og Kjeld. Nå, kan I ikke det her? Annette, farfar skal også med. Skal vi tage en lille ikke til en ost? Vi skal have lige så. Ja. Vi behøver ikke spise bold. Den kører meget herover. Nej. Nå. Det troede jeg. Har du været zoomet helt ind i stuen? Et lille stykke ost. Ja, der er også franskbrød her. Den ser god ud, den ost. Det hænger i tænderne Nej, men... Ja, nej, det er sgu også. Det skal have brød til. Jeg var der mange år om det, og jeg synes også altid, der skulle brød noget ost. Ja, det er da... Altså, det er smørost, så er det også meget. Ja, så er det nemt. Så skal man have en ske. Du har fået. Ja, jeg vil bare stikke plads. Måske skal den stå her også. Hvad for min? Jeg har tjekket over det hele her. Lidt. Ja, Det skal stå der, for det skal nå omgang rundt. jamen skål. Skål, Så har du fået en skål. pizza til. Ja. Det var også helt vildt. Skål. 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 Øjeblik. Ja, øjeblik. Skål. Skål. Jeg kan bruge dig lidt over 10 genstande, det ved jeg godt. Ja, ja. Farvel. Så må vi ikke køre bil. Okay, hvis vi, når vi har fået 10 ikke må nyde dem mere, så kaster vi dem bare ned. Ja. Ja. Så behøver vi ikke nyde. Får du tændstikker med? Har I taget kigge? Ja, det er da. Nej, det er ikke. Det var ærgerligt. Vi har ikke nogen kiks. Du har selv glemt at købe den, Kim. Vi holder købet op i Høvgulden. Der står en 47 ude. Det er sådan. Nej, vi har Nå. Det er stærk øl og snaps. Nummer 2. Hvad er det bag det der? Ja, Nummer jeg kan 3. ikke hul på den endnu. Hvad er det godt? Eller hvorfor du ser piller i? En gorgonzola, det smager meget bedre end Roquefort. Kan du skære til Det kniver lidt. Det kniver lidt her. Ja, lad os lige Kommer komme nu. nu. det er. Jeg har slet ikke lyst til det. Jeg siger dig, det smager godt. Det er mig. Det er det lækreste julebrød, du har lavet nogensinde. Nå, er det det? Nå, det var Ja, det er også så meget lækkert. Ja. Og hyggeligt. Er der nok for? Ja, jeg skal ikke. Hvad siger du? Ja. Nå, der er lyd på. Kan vi lide peber? Jeg ser to. Hvad tager? Ikke mere det. Ikke mere. Nej. Hvad med tomater og sådan noget? Det skal jo sådan ud. Nej, det er det. Det er godt. Jeg skal da helt sidde ikke. Nej, det er ikke gorgonzola, vel? Nej, det er det vist Det ikke. er det rigtige Roquefort. Ja, det tror jeg nok, det er. Ja, rigtig nok. Den ser god ud. Den er købt i Den en er rigtig også- osteforretning. Ja, det er Nå, jeg slapper. Ja, hvad er det, slagtebrænde? Det er også dejligt. Og den ser ikke. Ja, men det er en lækker start. Den ser Ham ikke deroppe så skal man til at bruge. Må hun stikke sådan et stykke fisk, ikke? Det kan du godt gøre. Ja.
Og hvad? Hvor hun stik, så det blev flæsk. Til æbleflæsk, ikke? Ja. Ja, Kjeld har fået et, og jeg har fået et, og Kirsten har fået et stykke. Ja, hun spiser resten. Nej, det passer ikke. Jeg har også fået det. Jeg har også været der. Jeg Okay, det er siger, da fandme vendt rundt, ikke? Men nej, altså stegt flæsk. vil du ikke? Det er lige dig. Jeg har spist. Annette, pas på din snaps. Du er lige ved at... Så nu får du kaffe, du ikke? Godt de åbne der. Ja. Det kan jeg så gengæld ikke fordøje frem. Det var jeg bare så godt lide det, men det er eller ikke Det kan også være lidt Det skrab er i også maven. svært. Ja. Det det kan du åbenbart godt. Nej, jeg kan også smage det, men det generer mig. Og for det er utroligt, når du ikke kan klare løg, så du kan klare det her, altså. Jamen altså, Ja, der. jeg kan da godt smage det i løbet af aftenen, ikke? Men det siger generer jeg mig. ikke meget. Det generer mig ikke. betyder ikke noget. Det kan jeg da bedre komme til at smage, end jeg kan komme til Jeg at smage løg. har gjort noget forkert. Nu igen. Jeg kan jo spise utrolig mange løg, og det generer min mave. Hør her. Jeg vil hellere vise på det, jeg vil på løg. Ja. Ja, jeg hilser ikke på det. Det kører bare. Nå, Det er fandme bedst, det er. Ja, det er ikke meget. Ja, nu kan jeg heller lige mere. Mand i julefrokost. Hvad har du tænkt, at vi skal have til aftensmad nu? Det er ikke rigtigt, Kim. Hvad kunne du Ved tænke? du hvad, vi kan jo lade det stå. Ja. Gerne for min skyld. Nej, det er sødt. Ja. det kan spørge mor, hvad skal have til aftensmad. Det er jo, der er jo ikke så lang tid til. 3 timer. Han er allerede begyndt at tænke på det. Ja, ja. Vi må være fremsynet. Ikke fjernsynet, men fremsynet. Sover hun, Annette? Nej. Nå, Nu ligger vi så må måske ind og tage fjernsyn nu? Sammen med de andre børn? Nej. Nå. Det er jo hygge. Nej. Hvad gør hun så? Hvad har hun sagt? Hun ligger bare inde. Nå. Og hygge sig. Nu kan jeg jo tage hende ned, så vi får sidde med hende helt. Nej. Altså, man kan godt smage forskel, når man køber ost hos slagter eller en Osteforretning, rigtig eller så osteforretning til eller en supermarked. supermarked. Åh, Der ja. er Kan man forskel altså. på det. Ja, Gør det noget om det her koste halvanden krone? ikke det store. Og bortset fra det, tror jeg som egentlig ikke. Jeg er ikke Jeg helt sikker på, tror at det ikke gør engang, det. jeg er sikker på, at det er dyrere. Men det er det heller ikke. Det er et spørgsmål om at ulejlige sig helt et sted, hvor man kan få. Det er opkøbet den nærmeste Nej. ret, vi har. Er du ikke? Overhovedet ikke. Så skal du færdig med at køre med, tage med mig til Sverige sammen med Ulla. Ja, Så får du at vide, hvad det er at være prisbevidst. ja, Du ved du, hvad hun siger? nej. Hun siger, når hun kommer Det er derover, ikke skåret. Nå, det så sådan ud. supermarkedet, det kan vi købe. Det kan vi købe sukker 2 kroner billigere fra posen end over i det andet. Og siger jeg, ja, det er jo meget fornuftigt. Ja, vi køber ikke sukker derinde, vi går derind og køber. Nå, så kommer jeg da. Han er jo bagefter til, at jeg tager noget, hvad jeg skal bruge. Og så kommer jeg ind, og jeg tager et stykke chokolade og smager det i bunden. Så siger hun, hvad? Du tog chokolade her? Ja, det gør jeg. Det skal jeg da med hjem. Ja, men det kan da ikke betale for. Det er jo 50 øre billigere over i den anden. Kan du da ikke huske det? Nej, det kan du sgu Det ikke. kan jeg være det. Og det kan jeg altså heller ikke rigtig tage mig af. Det nævner du bare for sjov. Det er ikke chokolade. Ja, men det er noget. Hun er krabbende sådan. Hun tager gerne over, op til hendes nyere, tager over 5 gange for at få en par cigaretter. Jamen, det går. Ja. Og så er det noget, man tænker og pine sig selv og stå i kø der i 8 timer en hel dag for at få en par cigaretter. Jeg synes, det er Gør det utroligt. ikke mere, jeg har været med. Ja. Nej, det er heller ikke sjovt. Jeg tænker på vores nabo Erland deroppe. Han vil gøre det Åh, ja. bedst. Nå, Det tror jeg. 25 øre, det er meget stort. Hun er frisk og visk. Det er Altså, det er jeg altså. Jeg har aldrig været. Ja, men man skal aldrig blive fanatisk med noget. Så får jeg fandme at høre på hele vejen. Hun siger, hvad gik du ind og købte chokolade for der? Det var 50 øre dyre. Ja, det må jeg vide ved et øjeblik. Okay, ja. Så lige det. Men jamen, så